Hej, jeg vil gerne vise noget med tomvinkler og noget med vinkler i en trekant. Så here we go. Jeg laver lige 2 parallelle streger, som man bedre kan se, hvis jeg gør sådan her. 2 parallelle streger. Og så laver jeg en trekant herinde. Sådan. Sådan der. Det jeg gerne vil vise, det er, at den her vinkel og den her vinkel, det er det samme. Og det vil jeg gøre ved, at jeg tager mine bogstaver her. A, B og C. Det vil sige den her og den her, det er den samme vinkel. Fordi at den her linje og den her linje er parallelle med hinanden, og den her linje og den her linje er parallelle med hinanden. Så det vil sige, at den her, den hedder også A, og den her, den hedder B, fordi den ligger overfor. Men den her, der ligger vinklen ikke hernede, eller noget. Den ligger ovenfor. Så det er altid ovenover. Så den vil sige, det vil sige, at den hedder C også. Så det man kan sige, det er, at alt det her, det giver 180 grader, fordi A, B og C, det er en retvinklet trekant, skal det lige siges. Så A, B og C, det giver jo 180 grader. Så det vil sige, det her over, det er det jo samme som det, der er inde i trekanten. Så det giver 180 grader. Det med topvinkler, det er med C. Det er vinklen, der er i toppen af trekanten. Man kan også skrive det med en formel, som jeg lige vil vise. Ja, det her, det kunne sagtens have været en topvinkel. Så ville det jo se sådan her ud, ligesom det var heroppe. Men det er ikke det, jeg lige vil vise. Jeg vil vise det samme, der var heroppe, bare med en ligning. Så det vil sige, den hedder det herinde, den her vinkel, den hedder V. Den her vinkel hedder W, og den her, den hedder V1. Så det vil sige, den her vinkel er det samme som den her vinkel. Og det vil jeg vise med en ligning. V plus W er lige med V1. Det vil sige, den her V og W plus hinanden, det vil sige, at det er det samme som den her. Man kan også sige, at den her er også det samme som den her og den her. W plus V1 og også det samme som V. Og V plus W er det også det samme som V plus W. Det er W plus V. Sådan der. Så siger vi V plus V minus V, så det går op. V med W minus W plus V1. Det vil sige, at V er det samme som V1. Det her det går op, og det her det går op. Så det vil sige, at vinkel V er det samme som vinkel V1. Og vinkel V1 er det samme som W, fordi det er en retvinkel.